Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil lige lave en lille garnpræsentation af vores Wooladigt Footprint. Det er fra Langjern. Det er egentlig lavet som et sommerstrømpegarn, men det kan jo selvfølgelig en hel masse andet. Det, som vi vil med, det er her et farveskift på den helt perfekte måde i min verden, hvor det mixer jævnt uanset maskeantal. Så det vil sige, at vi får et flot farvespil her, hvor det er som strømper, eller hvis man strikker det som bluser, hvor man får større omgang og maskeantal, så mixer den stadigvæk på den samme måde. Ikke noget med, at der er nogle store områder, der får den samme farve eller noget. Mixet kommer jævnt. Her er det Sunday Tee fra Petit Knit, vi har lavet i en børnestørrelse. Det er 100 grams nøgler, og det er et mix af 45% bomuld, 42% uld og 13% kunststof. Garnet strikkes på pinde 2,5-3,5, når det strikkes alene. Men den er jo også oplagt at putte en følgetråd i. Her har vi puttet noget silk mohair i, og som følgetråd, og giver jo et super flot, fluffy look. Og så kommer man op på de der 20-21 masker, som der også er rigtig mange mønstre, der passer til. Så super lækkert sommerstrømpegarn, som kan en hel masse andet. Du får 100 gram med 400 meter i, så det er bare at strikke eller hækle derudad. God fornøjelse.